Dette års Langgaard Festival har fokus på vin, Langgaard og vin. En fantastisk kombination af mellem-europæisk dekadence og laissez-faire, som jeg glæder mig utrolig meget til at være en del af. Jeg har fået lov til i år at komme og synge sange af Langgaard selvfølgelig og Alma Mahler. Og på mange måder er det for mig sådan et match made in heaven, fordi Alma Mahler på mange måder repræsenterer det samme som Langgaard. Passion og sådan en lidt kølig distance alligevel til de store følelser. Alma Mahler var en meget progressiv kvinde, meget forud for sin tid, og hun havde stor appetit på livet, på mænd, på musik, men først og fremmest var hun en fremragende komponist. Hendes sange har jeg stiftet bekendtskab med på et tidligt tidspunkt i min karriere, og har aldrig sunget dem offentligt, men det får jeg lov til nu sammen med pianisten Berit Johansen Tange. Og det glæder jeg mig utrolig meget til. Det bliver en fantastisk kombination med Langgaards smukke sange. To af hans sange, som ikke har været lavet så ofte. Og så de her meget skønne sange, som fylder mig med glæde. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses på Langgaard Festivalen i september.